det forhold også, at det ikke kun flyet, der jo rammer 3/4 op på det ene tårn. Det er også det forhold, at der efterfølgende til synligheden er anbragt sprængladninger i World Trade Center, som altså gør, at resten også rapper sammen, for ellers så vil det ikke støde sammen på den måde, som det sker. Den 11. september om aftenen så de fleste sikkert fjernsyn, og der sad Kjeld Hillingsø og andre og talte om bomber i bygningerne. At sådan kunne husene ikke falde sammen, medmindre der var anbragt sprængstoffer. Dagens mest stillede og måske mest ubesvarede spørgsmål: hvordan kunne det overhovedet lade sig gøre at sætte ind med så omfattende et angreb og slippe igennem med det i 2 nervecentre i USA? Ja, en af årsagerne er jo, at det er foregået på en måde, som hvis John Grisham havde skrevet en roman om det, så ville man have sagt meget, meget spændende, men helt utænkeligt. Et fly kapret, som bliver sat ind, det kunne man godt forestille sig. Men 4 fly på én gang så har jo krævet en stor organisation, og det har altså også været en organisation, som har formået at sætte USA's sikkerhedsorganisation mat. Men hvor stor en, nu siger du organisation, Jens Navntofte, som sad i den stol, du sidder i nu, for lidt siden, sagde, jamen det må være så stor en organisation, at det er en nation, der står bag sådan et... Ja, det vil jeg også umiddelbart sige. Jeg kan ikke rigtig forestille mig, at den meget nævnte Osama Bin Laden vil have en organisation, der er tilstrækkeligt stor til at kunne præstere det her. De havde fuldstændig ret, men det blev kun sagt den ene gang. My name is Brad, and I'm a conservative Republican. Last summer, I happened to come across a video on the internet about the World Trade Center collapse on September 11th. As a kind of demolition hobbyist, I downloaded it and watched it. The title was Painful Deceptions by a guy called Eric Hufschmidt. The video made me angry. I was determined to prove the maker of this video wrong. I purchased DVDs about 9/11 from CBS and PBS Nova, including one made by the Naudet brothers. These were considered the official videos. And after watching them carefully and researching thousands of websites and archives on the internet, literally not sleeping for an entire week, I realized that the official story, not Eric Hufschmidt's Painful Deceptions, was unprovable, unsubstantiated, absolutely wrong. What you're about to see is information you should already know. Our news reporters, government, and media should have made all this material available to every one of us. Ask yourself why you've never seen it on TV. Jeg begyndte at interessere mig for sandheden om 9/11 i 2006. Og sagen var, at jeg havde fået anonymt tilsendt nogle DVD'er, den der hedder 9/11 Mysteries, og et interview med Stephen E. Jones, som jeg så sammen med Niels Haidt, som er min mand. Og da han så bygning 7, så tænkte han, der er noget rivende galt. Og grunden til, at jeg fik dem sendt, det var, fordi jeg var aktiv i en lille forening, der hedder Kunstner for Fred. Der havde jeg været med til at arrangere en koncert i den grå hal imod Irakkrigen, og var i det hele taget aktiv med annoncer og sådan noget sammen med Jesper Klein, som var formand, og vi havde begge to fået de der DVD'er sendt. Så det var der, vi så første gang, at der var noget rivende galt med den officielle historie. Og siden har vi faktisk arbejdet på det hver dag, og få denne her sandhed ud om, at det er ikke på grund af de 2 fly, at de 3 bygninger falder sammen. Og der er mange, der ikke ved, at der var 3, fordi de fleste tror, at World Trade Center var de 2 tvillingetårne. Men World Trade Center var et center bestående af 7 bygninger. Altså bygning 1 og 2, som var de 2 tårne, og så 3, 4, 5 og 6, som var ikke så høje bygninger, og så nummer 7, som også var høj. Den var 187 meter høj, og det vil sige, at den var 3 gange så høj som Rigshospitalet, og den blev ikke ramt af noget fly. Men den faldt sammen i frit fald, det vil sige, at den faldt sammen på 6,5 sekund klokken 5 om eftermiddagen, uden at være ramt af noget fly. Det vil svare til, at Rigshospitalet faldt fuldstændig sammen på 2 sekunder. Og så siger man altså, at det falder sammen på grund af brand. In November 2005, physics professor Stephen Jones of Brigham Young University published a 25-page treatise on the collapse of the Twin Towers and Building 7, applying the laws of physics to the official story.
From an interview on MSNBC. As we read in the FEMA report, it says here, and I put this in my paper, of course, the best hypothesis, which is the only one they looked at, the fire, has only a low probability of occurrence. Further investigation, analyses are needed to resolve this issue. Okay, here we go. Molten metal in the basements of all 3 buildings. Right. And yet all scientists now reasonably agree that the fires were not sufficiently hot to melt the steel. So what is this molten metal? It's a direct evidence for the use of high-temperature explosives such as thermite. Thermite produces molten iron as an end product. Det vil altså svare til, at ens kakkelovn smeltede sammen som en lille klat, hvis du fyrede godt op i den, ikke? Det tror vi ikke på, og det er nok derfor, vi aldrig ser billeder af bygning 7. Men jeg har altså nogle billeder her, som man måske kan se, hvordan den falder sammen. Den bliver ikke vist i fjernsynet. Jeg ved ikke, hvor mange gange vi har set de 2 tårne falde sammen, men vi har aldrig set. Jo, vi har set bygning 7 en enkelt gang. Og historien på, hvordan den falder sammen, er så langt ude. Vi kan ikke finde en enkelt ingeniør eller arkitekt, der siger, sådan foregår det. Altså sådan falder det sammen, hvis der er en kontorbrand. Altså. Så skulle alle bygninger jo laves om. Så skulle man bygge anderledes. Og så siger man, ja, men det var et inferno af ild. Nej, gud ej, fordi det kan man da se her på billedet. Det er ikke noget inferno af ild. Der var ild på nogle få etager. Men den officielle historie er, altså, at hele det indre skelet faldt sammen, fordi at nogle stålbjælker havde udvidet sig på grund af varme, og så skubbet til nogle andre, sådan så ligesom legoklodser eller et korthus, kan man sige. Når du fjerner et spilkort, så falder det hele sammen, at det skulle falde sådan sammen, uden at du skulle kunne se noget udvendigt. Så den tror vi ikke på, og så var det noget af det første, vi gjorde, det var jo at henvende os til medierne og sige, hey, naivt nok, ikke? Jeg sendte altså en DVD til den daværende chefredaktør for Politikken og sagde, hov, der er noget galt her. Altså, det var meget, meget naivt. Den første gang, hvor vi oplevede, at der blev lagt låg på debatten om 9/11 truth, eller stillet spørgsmålstegn ved den officielle forklaring, det var på et møde på Politikken, hvor mødet handlede om Muhammed-tegningerne og om ytringsfriheden. Og ved den lejlighed, der stillede Bo Richard sig op, det er fredsvagten. Han stillede sig op og spurgte, hvorfor man ikke kunne få optaget nogle læserbreve, der var kritiske over for den officielle forklaring, og hvorfor de ikke skrev den historie af sagen. Og der sagde Politikens chefredaktør, ja, vi har skrevet om 9/11, men det var ikke det, der blev spurgt om. Så rejste Niels sig op og spurgte og ville sige noget om World Trade Centers bygning 7. Og han blev altså forhindret i at tale. Han blev afbrudt lige med det samme af ordstyren, som sagde, vi taler ikke om konspirationsteorier her. Vi taler ikke om konspirationsteorier. Så sagde han, jamen det her er faktum. Men nej, det måtte han ikke. Han måtte ikke sige noget. Og, nej, sæt dig ned og sådan noget. Og så sagde han til sidst, giv mig 2 sekunder. Og så blev der sagt nej igen, men endelig så fik han lov til at få 2 sekunder, hvor han sagde, der var 2 fly, men der var 3 bygninger. Og så blev han sat ned. Og chefredaktøren var meget beklemt og sad og kiggede ned i bordet. Så til allersidste møde var vi at slutte, så var der en gammel dame, der rejste sig op og sagde, jeg har holdt Politikken i 50 år, og jeg bliver så ked af det, når jeg får den forkerte avis ind ad døren. Men jeg må sige, at jeg er meget, meget skuffet over det, jeg oplever i dag, at Niels Harrit, som er en anerkendt videnskabsmand, ikke kan komme til orde. Det synes jeg er meget flovt. Og så sad chefredaktøren og de 2 andre journalister og kiggede ned i bordet, og chefredaktøren var rød i hovedet. Og så blev der ikke sagt mere. Og så sluttede mødet. Og det var rystende, man sad sådan og sagde, hvad sker der? Der blev bare ikke sagt noget. Og så prøvede jeg at gribe fat i bagefter i ordstyren, men han løb. Han løb altså fra mig. Han løb simpelthen. De ville ikke. Altså, det var i 2007. Vi har hele tiden fået at vide, altså ytringsfriheden kan ikke gradbøjes, som Anders Fogh Rasmussen siger, ikke? Men så snart du bare nævner 9/11 truth, eller altså sandheden, at vi skal have sandheden frem, så bliver der lagt låg på. Altså, så der er selvfølgelig ingen ytringsfrihed.
Den her bog, som David Ray Griffin, som er den person, der har skrevet flest bøger om det, og allerede meget tidligere, han er filosof og religionshistoriker, den er blevet sendt, jeg ved, den er blevet sendt til samtlige redaktioner i Danmark. Der er ingen, der har omtalt den. Der er ikke én avis, der har givet den en anmeldelse. Den blev omtalt en enkelt gang i orientering i Danmarks Radio, og så bliver der ikke snakket om den mere. Efterhånden har Niels altså været i radioen nogle gange. Det er altså Niels Harry, der taler om. Først var han i noget, der hedder Apropos, hvor han fortalte om, at husene var revet ned, og så bliver det dementeret bagefter af en, der hedder Christian Hertz ude fra DTU, som siger, at det er noget sludder, og sådan falder bygninger sammen. Og så kommer han i noget, der hedder Detektor, også på Danmarks Radio, hvor han også igen forklarede, at det er en fysisk umulighed. Det er imod Newtons love, at bygninger falder sådan sammen. Og så bagefter det, så tager de igen Christian Hertz ind, som siger, ja, men der er masser af eksempler på, at hus falder sammen på grund af brand. Så spørger intervieweren til allersidst Christian Hertz, jamen hvad med bygning 7? Jamen den har jeg ikke sat mig ind i, siger han så. Men det bliver alligevel brugt som dementi. I første omgang fortalte en gæst, tidligere lektor i kemi ved Københavns Universitet, Niels Harry, her i studiet, om nogle af de bemærkelsesværdige og opsigtsvækkende fakta, der er i forbindelse med de 3 bygningers kollaps. Niels Harry fremhævede særligt observationer, oplysninger og fakta, som han mener peger i retning af, at bygningerne kun kunne have været styrtet sammen, som de gjorde, som følge af en såkaldt kontrolleret nedrivning, altså at det var placeret sprængstof, som fik bygningerne til at styrte sammen. En række af de udsagn, Niels Harry fremsatte, gik vi i den efterfølgende udsendelse igennem med en professor i bygningskonstruktionsdesign ved DTU og en dansk sprængstofekspert. Vi er efter det forløb blevet klar over, at 2 af de udsagn, der blev fremsat i den anden udsendelse, er usande. For det første hævder DTU-professor Christian Hertz, at det faktisk før er sket, at en bygning med en bærende stålkonstruktion er kollapset efter en kontorbrand. Christian Hertz siger til os, at det var en misforståelse. Det bekræftes af den bygningsansvarlige på universitetet i Delft som til Detektor, og det fremgår jo også af den brandrapport, som efterfølgende er blevet skrevet om branden, forklarer, at bygningen i Delft var en betonbygning med stålforstærkning. Vi har efterfølgende spurgt professor Hertz, om han kan pege på andre tilfælde, hvor såkaldte steel-framed high-risers, altså de samme type bygninger som World Trade Center, er styrtet sammen som følge af en kontorbrand. Det har han ikke kunnet, men han understreger, at han heller ikke har undersøgt det nærmere. Så er der det andet udsagn, nemlig formanden for Dansk Sprængteknisk Forening, Erik Lauritsen, der i udsendelsen forklarer, hvor omfattende og tidskrævende en opgave det ville være at placere sprængstof på de bærende stålsøjler i World Trade Center, hvis man altså skulle forestille sig, at man ville sprænge bygningerne i luften. I den forbindelse sagde Erik Lauritsen, at søjlerne for at kunne bære og tåle en brand var indstøbt i beton i et ret tykt lag. Noget som Erik Lauritsen pegede på ville skulle fjernes først, hvis man ville sprænge bygningerne i luften. Erik Lauritsen medgiver, at han tog fejl desangående. Så kommer der en fyr ud hos os, der hedder Kasper Søgaard, og sådan noget, der skal være rigtig sød og slæsk og spørge os, hvorfor vi gør alt det her. Og så fortæller vi, som jeg sidder og siger nu, fordi verden er i krig. Altså, vi vil have stoppet det her. Og så bagefter så sætter han en, der hedder Ole Retsbo ind, som bare siger, at det er konspirationsteoretikere. Jamen, det er jo det samme, og sådan bliver det. Sådan nogle historier kommer der altid, når der sker en eller anden stor katastrofe, hvis Palmen bliver myrdet, eller og sådan noget. Ja, selvfølgelig kommer der spørgsmål. Men så siger han, det minder mig om, uden sammenligning i øvrigt, men de minder mig om holocaustbenægtere. De minder om, uden jeg overhovedet vil sammenligne dem, men de minder om det fænomen, der hedder holocaustbenægtere, som jo er karakteriseret ved, at de benægter, at jødeudryddelserne fandt sted under 2. verdenskrig, med henvisning til et teknisk argument, nemlig at ovnene i Auschwitz ikke var store nok til at udslette så mange jøder. Det bliver vi sammenlignet med. Det er da en så grov fornærmelse. For det første benægter vi ikke noget. Jo, vi benægter, at bygning 7 kan falde sammen, fordi at bygning 1 og 2 bliver ramt af et fly.
Men det går han jo let hen over. Det går de fuldstændig let hen over. De siger bare, at det er ligesom holocaustbenægter. Man bliver sidestillet med antisemitter. Og hvorfor det? Hvorfor det? Så har vi klaget til Danmarks Radio over det, og så svarer Danmarks Radio, jamen det har han jo lov til at sige. Han har lov til at sige, hvad han vil. Men vi får ikke lov til at komme igen, så. Og Ole Retsbo tør jo ikke møde os. Vi har en sag med Danmarks Radio. I oktober 2011, der var der en udsendelse om Afghanistan-krigen i anledning, at det var 10 år siden, den blev indledt. Den blev indledt i oktober 2001. Altså, der var et møde i Bruxelles, hvor man sagde, at hvis det kan bevises, at USA blev angrebet fra Afghanistan, så skal NATO stå sammen. Det er det, der hedder musketereden. Så skal vi stå sammen om gengældelse. Ikke? Så det var en gengældelsesaktion. I anledning af 10-årsdagen for angrebet på Afghanistan annoncerede Danmarks Radio den 4. oktober 2011 en udsendelse på deres hjemmeside med ordene: krigen i Afghanistan blev indledt kort efter terrorangrebet på USA den 11. september 2001, hvor over 3.000 mennesker omkom. Det var Osama bin Laden og hans terrornetværk Al-Qaida, som stod bag angrebet. Det skriver Danmarks Radio på deres hjemmeside. Så skrev jeg: har Danmark nogen beviser for den påstand? Kan vi i så fald få dem at se? Og 2 dage efter fik jeg så det her svar. Al-Qaida har selv taget ansvaret for angrebene i New York og Washington. Eventuelle beviser i juridisk forstand tilfalder de amerikanske myndigheder og ikke DR at være i besiddelse af. Ordered by Osama bin Laden. This claim, of course, was used to justify the attack on Afghanistan, where bin Laden had been, and the resulting more general war on terror aimed at Arab and Muslim countries. But no proof was ever presented that Osama bin Laden was involved. Colin Powell promised a white paper that would provide that proof. He never did. Tony Blair volunteered to provide such a paper, provided one, but then he said, this does not purport to provide a prosecutable case against Osama bin Laden in a court of law. So, good enough to go to war, not good enough to go to court. Finally, it's not just the members of our movement who say there's no evidence that Osama was involved. How about our own FBI? Go on the FBI's most wanted pages. Look under Osama bin Laden. You will find he's wanted for various terrorist attacks, but there is no mention of 9/11. Ed Haas, who has a website called Muckraker Report, the Muckraker Report, called up the FBI to ask why isn't Osama wanted for 9/11. And Rex Toome, the chief of investigative publicity for the FBI, said the reason why 9/11 is not mentioned on Osama bin Laden's most wanted page is because the FBI has no hard evidence that connecting bin Laden to 9/11. Danmarks Radio har i 10 år hævdet, at det er Osama bin Laden og Al-Qaida, der står bag, ligesom resten af verden, men de indrømmer, at de ikke har et eneste bevis. Jamen kan Danmarks Radio så tillade sig at hævde det, vi betaler licens? Kan vi overhovedet acceptere det? Så siger de, at det er jo den officielle historie. Og der er ikke noget at bebrejde Danmarks Radio, at de videregiver den. Det synes jeg i høj grad, der er. So there are all kinds of reasons. We thought we were set up to fail. We got started late. We had a very short time frame. Indeed, we had to get it extended. We did not have enough money. They were afraid we were going to hang somebody, that we would point the finger. Lee and I write in our book that
We think the commission in many ways was set up to fail because we had not enough money. We didn't have enough time. We'd been appointed by the most partisan people in Washington. Monica Gabriel lost her husband, and she is with us today, this morning, as a panelist. Within days of the attacks, we were told that the perpetrators were from a terrorist network known as Al-Qaeda. When reporters and members of the public asked for details, then Secretary of State Colin Powell promised that it would be made all clear to the world in a white paper. Nearly 4 years and 2 wars later, we still have no official statement from the Bush administration on the specifics of who did it, who aided and financed them, or what their origins are. For the families who suffered so much loss, this surely feels like adding insult to injury. They deserve to know everything there is to be known about how their loved ones died. I torsdags var der så en anden artikel af Rune Engelbrekt Larsen fra Politiken, som handler om Lars Hedegaard. Og der står simpelthen Hedegaard og Harriet i overskriften, der handler om den yderste højrefløj og den yderste venstrefløj, og i den forbindelse, der bliver Niels også hængt ud. Der står i artiklen, at der er jo, at Niels Harriet bliver ved med at påstå, at det ikke var Osama bin Laden, der forårsagede 9/11, på trods af, at der er masser af videnskabsmænd, der kan påvise sandheden. Altså, der var en blog under debatten, ikke? Der skrev, hvad er det for nogle videnskabsmænd, du henviser til? Og det blev afvist. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg har skrevet mange gange på bloggen. Jeg har aldrig prøvet før, at det blev afvist. My name is Richard Gage, AIA. I've been a practicing architect for 20 years, and I'm a member of the American Institute of Architects. Let's take a look at World Trade Center 7 now. It was 47 stories tall, what would have been the tallest building in 33 of our states. It was not hit by an airplane. Let's take a look at the evidence of World Trade Center 7 and see how it stacks up against the typical features of a controlled demolition. Der er jo masser af bevægelser, organisationer, som prøver at komme igennem med sandheden. En af de største, den hedder Architects and Engineers for 9/11 Truth, og det er altså arkitekter og ingeniører. Den forklaring, vi har fået, holder ikke vand. Og der er en, der hedder Richard Gage, der rejser verden rundt og holder foredrag. Han rejser rundt, han har lavet en fantastisk film, der hedder Expert Speaks Out, som man kan se på nettet, fordi den bliver selvfølgelig ikke vist på nogen medier. Der er brandmænd, firefighters for truth, der er piloter, pilots for truth, for 9/11 truth hedder det. Piloter, der siger, sådan kan man ikke flyve, man kan ikke flyve den tur, man påstår, piloten fløj ind i Pentagon. Det er en fysisk umulighed. Der er alle mulige forskellige, men det her er videnskabsmænd og fysikere for truth, som holder foredrag og skriver bøger og artikler og laver demonstrationer og så videre, men de kommer ikke igennem til medierne. Medierne vil simpelthen ikke røre det. Men det vokser. Det vokser hele tiden, fordi nu er det altså internettet, folk går på. Ikke mindst de unge, så det er jo ligesom vores håb for en fredeligere verden, det er, at de unge ved godt, den er gal, ikke? Og så er der jo masser, der skriver bøger. Jeg har nævnt Griffin før, der har skrevet den her bog, og så er der en amerikansk forfatter her, som hed Philip Marshall, som skrev en bog, der hedder The Big Bamboozle, og det betyder sådan nærmest det store fupnummer, sådan noget lignende også, som virkelig var inde i sagerne, og som netop havde sagt her for en måneds tid siden, havde sagt, at han havde mere, han var i gang med at skrive en ny bog. Og han og hans 2 teenagebørn blev fundet dræbt for en måned siden.
Man påstår, at han havde skudt sine 2 børn og skudt sig selv i tændingen. Men den tror jeg ikke på. Også fordi, at af en eller anden mærkelig grund, så blev hele hans hjem fuldstændig rengjort. Og hans computer var fjernet, og hans skabe var brudt op, og manuskripter var fjernet. Og en dør var brudt op udefra. Det gør man vel ikke, hvis man har tænkt sig at begå selvmord, så bryder man ikke sin dør op udefra. Der blev gjort fuldstændig rent efter ham, inden der var noget politi, der kom. Jeg har selv været med til, det er jo en helt anden historie, men altså jeg har selv været med til at oversætte en artikel, som blev oversat og udsendt til samtlige redaktioner samtidig i Europa og Amerika i USA i 2009, og det er 41 tidligere FBI og CIA-folk, altså tidligere efterretningsfolk, som alle sammen siger, at den officielle historie er en joke, den er forfærdeligt fejlagtig, den er spækket med modsigelser, det er en joke, det er et cover-up. Og det er altså generaler og efterretningstjenestefolk. Jeg har sendt dem til samtlige redaktioner i Danmark. Og det samme gjorde de i England og Spanien og Frankrig og Polen og så videre. Ikke én avis har omtalt det. Så vi kan jo bevise, at der er et cover-up. Det kan vi jo simpelthen bevise. Det samme foregår jo så altså i Danmark. Altså hvorfor vil medierne ikke røre det? Jamen, det er jo fordi, at så piller man ved magten. Det er jo selve magten, vi er oppe imod. Og så kan man sige, hvorfor vil politikken eller information eller sådan en eller anden avis ikke røre ved det her? De er måske bange for at miste annoncører, det ved jeg ikke. Men de går jo op imod magten. Og hele magtapparatet er jo flettet sammen, så man går ikke udenfor. Så bliver man jo frosset ud. Jeg kender 2 journalister. Den ene er Tommy Hansen her, som har skrevet den her glimrende lille bog. De har bombarderet deres egen journalistforbund og fagforening, altså blad, med artikler, og de er totalt frosset ud. Så de er ude af det gode, eller hvad skal vi sige, svinske selskab. Det må være derfor. Og jeg har i øvrigt siddet og diskuteret med ham her, som hedder Barry Trigger, kanadisk journalist, om hvordan foregår det egentlig. Jamen det foregår jo sådan så, at han havde selv lavet en serie i kanadisk tv, og så bliver den bare ikke sendt, og så sker der noget, så bliver tingene forsinket, og så ryger man ud, og så bliver man langsomt ekskluderet, altså langsomt smidt ud. Ja. Og det bliver ikke sagt direkte, det her rører vi ikke ved, det bliver ikke sagt direkte, det ved man bare, det skal man ikke. Det er noget meget uhyggeligt, fordi det er jo selve demokratiet, der står på spil. Fordi hvis pressen er demokratiets vagthund, som vi altid får at vide, og vagthunden er død, eller sover, eller er til at fodre, til at holde kæft, så er demokratiet jo i fare. Og det må man jo nok sige, det er på den her måde. Og jeg vil gentage, Danmark er i krig.